Niklas Backman, du har været ude i 3 måneder siden Randerskampen. I dag var du endelig tilbage og fik nogle minutter til allersidst. Hvordan var det at komme ind? Jamen, det var fantastisk. Det er det her, man arbejder for, når man skal det gymt. Jeg har lavet et hårdt arbejde. Jeg har bygget op mit baglur igen. Og det er fantastisk at få nogle minutter her i dag. Selvom det var 3-0, jeg kom ind, så det var ikke så meget at se til. Men det var helt fantastisk. Hvordan har det været at sidde ude i så lang tid her? Nu har du prøvet en periode, der også har været, ja, det var dog længere, men den her tilsvarende lang også. Hvordan har det været at sidde ude? Ja, men det er selvfølgelig hårdt. Jeg er ikke tilfreds med min sæson selvfølgelig, men det er lidt lettere end at holde gør det så godt. Vi har virkelig taget nogle skridt og haft en fantastisk halv sæson her. Så ja, det er hårdt, men det har været lidt lettere den sidste gang, fordi vi har spillet så godt. Hvad betyder det for dig, at du nu slutter året af på den her måde med en forlængelse og også en bronzemedalje med AGF og kom ind her til sidst? Men det er klart, det giver noget ekstra boost inden for ferien her. Jeg kommer til at arbejde hårdt for at komme tilbage i januar som endnu stærkere. Men det er klart, det giver noget ekstra selvtillit og ekstra boost inden for næste sæson.